at vi jo også skal have kåret månedens spiller i 8-8-8-ligaen, og det er der jo altså en grund til. Det er fordi, han er på en af de to hold. Man kan jo godt gætte, men et eller andet sted, så mål er noget, der bliver kigget godt på. Og en, der har været på ugens hold 3 ud af 4 gange, det kommer vi altså ikke udenom. Det er jo altså Anders Martinussen, som har været super stærkt spillende. Nej, man kan bare sige, den måde, som han har startet sæsonen på, så er det fuldstændig berettet, at han bliver månedens spiller i 8-8-8-ligaen. Og så bliver det også officielt her i hallen bag ved mig til månedens spiller, altså er Anders Martinussen fra Aarhus Håndbold, som ligger på de her ganske imponerende 80% i scoringer i den her sæson, for 34 mål på 45 forsøg, 24-årig Anders Martinussen. Men med øvrigt også, skal vi lige have med, er noteret for 9 assists og bare en enkelt udvisning. Og lad os da bare lige prøve at komme direkte ned til månedens spiller. Han står nede ved Ankerdal lige nu. Anders Martinussen, månedens spiller har ny kontrakt i Aarhus. Det kører godt i øjeblikket. Jo, det må man sige. Det er super dejligt, og så er det bare med at fortsætte de gode takter. Du tester dig selv under opvarmning. Er du helt klar til aftens opgør? Med adrenalin i kroppen og sådan en kulisse her og en fed kamp mod Skjern, så skal det sgu nok gå. Rigtig god kamp. Tak skal du have. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.